Ind og skub, Lone, ind og skub. Nej, ikke skub. Hvordan går det? Sådan, Lone. Ja, Lone. Og så kan du over og følge Martin. Så hænger det bare på. Jo. Var hun den eneste, der tog alternativ? Desværre. Så Lone her. Det er klistermagt, der blender den. Du vil nu have lidt af Nej. Jo, Det er hvad du så? klistermagt, der blender den, fordi det gør han i tegnefilm. Ja, det er rigtigt. Hvad gør han sådan her? Ka-ting. Så Lone, hold på, hold på, hold på, hold på, for satan. Det gjorde hun. Sådan. Ja, hun gjorde så. Kom så! Så kører sikkert Lone. Så er han Niels. Han kører pænt. Godt, Lars. Jamen, han skubber. Han skubber ham bagved. Ja. Så, nu kommer Vendelbo. Det er jo flot. Det er flot i nat. Ja. Men de to værste mangler stadigvæk alternativ. Tager Lars alternativ nu? Nej. Har du sagt 2 omgange? Ja, han skubber. Ja, han skubber også. Han skubber. Ja! Ja! Lone, pas på for helvede! Ja, kom så. Sådan! Sådan, Lone, det var flot! Giv gas, Lone, giv gas! Ja, det var godt. Ja, det er han sgu godt, altså. Han vil være med at skubbe, kan han? Jamen, han skubber, hvis han kommer til ham der. Så nu Lars, han er bag ved ham der. Så! Nu kommer Lars sgu. Kommer Lars fanden gerne. 3 gasser, du! 3 gasser. Yes! 1, 2, 3. Hvad siger han næste? Jo, den har sagt sådan. Kom så. Lone, pas på, der kommer besøg af ved, og han skal sætte i armen, ikke forbi. Så Lars! Så er Lars forrest. Det er ham, der skubber, eller? Ja, det er en kræft, der er ikke godt af. Ja. Du har stået lidt fra sig. Så kommer man nok ind i den. Ja, det gør det også. Ja, men så er han selv han har skubbet. Så må man jo give ham tilbage. Sådan er det bare. Nej, han skubber ikke. Det er noget. Nej, han synes til på nettet, at gasfolk de skubber. Har han det? Sådan er det! Yeah!